Hej og velkommen til Masses adventskalender afsnit 3 ud af 4. Det vil altså sige, at vi faktisk er ved at være rigtig tæt på den fantastiske dag, nemlig juleaften og julen sig selv. Men desværre så bliver vi faktisk nødt til at starte det her program ud med en lidt trist meddelelse fra vores kreaekspert, Dr. Boguslav. Han har lige præcis i dag meldt mig et afskedsbrev fra denne adventskalender, hvor han skriver: Nu gider jeg ikke være med længere, fordi jeg ikke må have ild. Og det kommer altså som en naturlig reaktion af, at vi i sidste afsnit sagde, at det var uforsvarligt, at han fik lov til at lege med ild igen, fordi han endte med at brænde lidt for meget af, lad os sige det sådan. Derudover så har Dr. Boguslav også lavet en afskedsvideo, som jeg selvfølgelig synes, vi skal se, inden vi fortsætter i programmet. Jeg ved, at det her det er en trist meddelelse at starte det hele ud med, men til gengæld så kan jeg love dig for, at vi har et rigtig godt program derudover. Men lad os lige se den afskedsvideo først. Og ellers så rigtig god fornøjelse og rigtig god tredje søndag i advent. Hej og velkommen til tredje søndag i advent. Boguslav Nytårs special. Nej, ikke Nytårs special. Det er ikke endnu. Julespecial. Adventskalender. Jeg har desværre ikke fået muligheden for at have rigtig lys med herinde længere. Så det eneste lys jeg rent faktisk har, det er det her falske lortelys. Du kan se, det er noget dårligt noget. Det fungerer overhovedet ikke. Så derfor så har jeg valgt at boykotte dette program, og jeg gider ikke være med længere. Så tak for nu. Jeg kommer aldrig igen. Ja, og altså tak til Dr. Boguslav for, at han vil være med til at medvirke i de første par afsnit her i adventskalenderen. Vi håber, at vi kan se dig igen her til nytår, hvor du forhåbentlig lige vil komme tilbage og lave en god video, hvor du lige den en gang om året kan få lov til at bruge ild. Men ellers så er det faktisk ved at være tid til, at vi skal op og se noget om vejret, fordi som alle ved, så er vejret altså lidt spændende her i vinterperioden, og derfor så har vi vores vejrreporter Helmut ude i den kraftige blæst, så vidt jeg ved. Skal lige Helmut. Vi stiller om til Helmut nu. Alting burde faktisk virke, som det skal. Ja, vi ser, der er rimelig vild vindforhold. Det er sådan helt svært at stå oprejst her, hvor jeg er nu. Helmut. Er han okay? Jeg tror, vi siger tak til Helmut. Vi håber lige, at han har det godt. Og så springer vi direkte over til Mingus, som ikke kan lide sne. Og det bliver spændende at se, hvordan Mingus han har det nu, når der faktisk slet ikke er noget sne tilbage her den tredje søndag i advent i år. I de sidste par afsnit har vi fulgt Mingus. Men vi har faktisk ikke fået hørt om Mingus forhistorie, om hvorfor han i virkeligheden hader sne. Derfor har vi taget Mingus med ud på en walk and talk for at forsvare. Jeg siger bare, jeg husker tydeligt mine første minder, hvor de ligesom går fra den der dejlige varme til det begynder at sne. Og det starter bare med, at alle bladene falder af. Og så lige pludselig er det bare ikke vand, der falder ned længere. Så er det så det der sne. Og jeg kan huske, jeg prøver ligesom jeg prøver ligesom at gå ud i sneen. Og jeg kan bare ikke lide det. Jeg husker, jeg bliver helt kold, og den der klamme lyd, når man træder i sneen, jeg kan slet ikke håndtere den. Og jeg bliver
bange, og jeg fik det bare helt psykisk dårligt. Og jeg kan bare ikke lide at være ude sådan en. Og siden da, så er jeg kun meget, meget sjældent været ude sådan en, for jeg kan virkelig ikke lide det. Jeg er virkelig bange for det. Det er virkelig noget af min værste frygt nogensinde. Og heldigvis så ser det ud til, at det ikke bliver en hvid jul i år. Og så siger jeg bare, at det er mega fedt, fordi jeg hader, når der er hvid jul, og det er der heldigvis næsten aldrig. Så jeg siger bare, måske går det hele nok alligevel. Men jeg kan bare overhovedet ikke lide det, fordi så engang så har jeg også prøvet at komme ud i sneen, og der skete det, jeg låste sig, når jeg ikke... Undskyld, at vi stopper afsnittet så uventet her om Mingus, men vi har simpelthen fået nyt omkring Helmut og hans nuværende livssituation. Han har det efter omstændighederne fint, men vi ved simpelthen ikke, om Helmut han kan være klar til at rapportere vejret igen i næste uge, hvilket jo vil være et stort tab, fordi vi har jo set Helmut som en rigtig god vejrrapporter her de sidste par uger, men derfor så kommer det som et stort chok for mig, og jeg tænker faktisk, at vi bliver nødt til at stoppe afsnittet her. Derfor så vil jeg... Ej, Bo. Jo, Mads, jeg tænkte jo bare, jeg kan vel nok godt stadigvæk få lov til lige at synge en god julesang her, inden afsnittet slutter. Altså, Bo, jeg ved ikke lige helt, om jeg synes, det er en god idé, at du skal til at synge julesangen nu, når vi står i den situation, vi gør i. Altså, er det ikke lidt upassende? Mads, der har du ikke noget valg, for jeg har skrevet under på en kontrakt med at synge julesang i alle 4 afsnit, så det kan jeg godt bare droppe. Så siger du farvel nu, og så synger jeg en sang. Okay. Rocking around the Christmas tree at the Christmas party. This little hung where you can see every couple tries to stop. Rocking around the Christmas tree, let the Christmas spirit ring. Later we'll have some pumpkin pie and we'll do some caroling. You will get a sentimental feeling when you hear voices singing, let's be jolly. Deck the halls with boughs of holly, rocking around the Christmas tree of a happy holiday. Everyone dancing merrily